kilde til en. Ah, shit. Hey, Christian! Ja, jeg kom til at skålende vand ud over mig. Og pisse ondt. Så tager vi lige noget koldt vand. Eller kølvand. Ud over din hånd. Hvor lang tid skal jeg hænge min hånd under det kølige vand? Indtil det ikke går mere. Okay.